Natronforsøg. Fremgang af forsøget. Vi startede med at opvarme vores dele for at rense nogle urenheder, som der kunne have opstået, før at vi startede forsøget. Derefter målte vi vores dele til at have en vægt, som er uafhængig af forsøget, som vi kan slette. Den blev til 12,72 gram. Så hældte vi en teskefuld natriumhydrogenkarbonat, eller natron, og målte vægten af det. Tilsammen blev det begge 17,63 gram, det vil sige at natronet vejede 4,91 gram. Så varmede vi vores natron i 15 minutter for at få den ønskede reaktion. Efter 15 minutter med høj varme fra bunsenbrænderen målte vi, hvor meget gas der var fordampet i forsøget ud af natronet. Og resten af det, der var tilbage i dealen, var nok regnet med, var natriumkarbonat. Vægten af det resterende natriumkarbonat var 3,07 gram. Man kan også se til højre, hvordan vi lavede fremgangsmåden, hvordan vi brændte det i cirka 15 minutter. Den kemiske formel for forsøget foregår sådan her. 2 natronmolekyler i fast form bliver lavet om til en sodamolekyle i fast form, og så en vanddampmolekyle, og så en CO2-molekyle, eller kuldioxid. Konklusion. Konklusionen af vores forsøg var, at lidt under halvdelen af vores natron blev fordampet som vanddamp og kuldioxid i gasform. Lidt over resten af stoffet blev tilbage som soda i fast form. Muffins! Vi startede med at lave dejen af de forskellige ingredienser. Philip var bare den bedste bagermester, der nogensinde har set. Han lavede den perfekte dej på rekordtid. Anne, vores lærer, var så imponeret, at hun roste Philip. Efter vi havde lavet dejen, puttede vi den i ovnen, hvor den blev bagt perfekt. Vi fik lavet 12 muffins i alt, og alle 12 muffinsnes volumen var før bagningen på 65 ml. Vi lavede derefter et forsøg med vores færdigbagte muffins, hvor vi brugte Archimedes lov om opdrift til at finde ud af volumen af vores bagte muffins, som jo ikke var flydende. Vi hældte 300 ml vand i et bæreglas, og derefter kom vi en muffin i. Vandstanden rejste sig til 450, så vores muffins volumen var altså på 150 ml. Så på grund af hævemidlet blev vores muffins 85 ml større. Masse af en muffin med form inden bagning, det var på 71 gram. Massen af en muffin med form efter bagning var 61 gram. Altså massetabet under bagning var 10 gram. Det kan altså betyde, at en muffin mister et par gram, cirka 1/7 af dens masse, fordi at gassen fiser ud af muffinen og ud i luften i ovnen. Og så begyndte vi også at lave nogle spørgsmål, og det første spørgsmål lyder: hvor stor volumen af gasser blev der dannet ved opvarmning af en teskefuld natron, det vil sige ved bagning? Lidt under halvdelen af natronen blev fanget, og siden at f.eks. vanddamp er større i gasform, blev vores muffin noget større. Spørgsmål nummer 2 lyder: hvor stor volumen af gassen fra natron kan der udvikles ved bagning af en muffin? Det vil sige, hvilken volumenforstørrelse kan man forvente, hvis al den udviklende gas fanges i dejen under bagning? Og vores svar var så til, at vi regnede med, at det kunne blive cirka dobbelt så store. Spørgsmål 3. Hvor stor var volumenforøgelsen per muffin i praksis? Den blev cirka 1/3 større. 4. Blev al gas fanget i dejen under bagning? Hvorfor? Hvorfor ikke? Det gjorde den ikke, fordi gas, der altid er under pres, vil tage den nemmeste vej til et sted med mindre pres. Og med pres mener vi altså tryk i dette sammenhæng. 5. Hvad er det vigtigste fejlkilde i forsøget? At man ikke bruger den rigtige mængde ingredienser.